I dag vil vi lave en slimy video. Og det, I skal bruge, det er sådan en ugle. Og man kunne få den i pieces, ikke? Jo. Og det er min ting, ja. Og den her slimy. Man tager bare låget af, så putter man det ned, og så hamrer man lidt i det, hvis man kan sige det på den måde. Ja, og så tager man den der ugle, og så lægger man den så bare sådan på den der ting, hvor man sådan kan lægge skabelonen. Så maser man sådan, men ikke for hårdt, fordi så det her andet, det kommer bare sådan over den. Så man skal ikke presse for hårdt. Så har vi her. Det er ikke vores færdige resultat endnu. Og så hiver man den simpelthen bare op. Ja. Og den blev lige lidt rundet. Men se, så får den der ugle. Ja. Så kommer der en strag. Og det var hendes kanal. Ja. Men ja, så vi har sagt, det er de andre. Hun er meget mor.